forekomme flere forskellige opgaver med procentregning. En af dem, vi ofte støder på, er, når vi skal finde en procentdel af et tal. For eksempel, når vi skal finde ud af, hvad 30% er af 200 kroner. Det kan være, at I står nede i Salling, og I har set den her smarte t-shirt. Man kan spare 30%. Hvor meget kan jeg egentlig spare? Har jeg penge nok med til at betale for det? Den ene måde, man kan gøre det på, det er, at man kan sige, at man indsætter sit procenttal herop, som her er 30, og jeg ganger med mit beløb. Jeg siger altså 30 hundrededele gange 200, og det ender med at give 30 gange 200, fordi når jeg ganger et helt tal med en brøk, så ganger jeg op i tælleren. Jeg får så 6.000 hundrededele, som jeg kan få kort ned til 60 divideret med 1, og det er altså 60 kroner. En anden måde at stille det op på, kan I se her i eksempel 2. Og en sidste måde, man kan lave udregning på, er at lave procenttal om til decimaltal og skrive 0,30 gange 200, og det er så 60 kroner. Hvis I skal skrive det som en udregning i en opgave, så kan I skrive som eksempel 3, eller I kan skrive og starte den udregning som denne her, og som denne her. Og står I nu nede i magasin og tænker, at I lige trænger til et godt tip, hvordan er det lige, man finder 30% af 200 kroner, hvis man ikke lige har en lommeregner, der kan hjælpe en, så er det faktisk rigtig nemt at finde 10% og så gange op. Et eksempel er her, at 10% af 200 kroner, det er 20 kroner, og 30% det er så 20 gange 3, det vil sige 60 kroner. Jeg skal altså her gange med 3, fordi at 10 gange 3 giver 30%.